Hej og velkommen til Edge Team Tech Tips. Jeg hedder Rasmus Harvits og er Application Engineer hos Edge Team. I dag vil jeg vise dig lidt omkring wrap, altså hvordan man egentlig kan for eksempel her putte tekst på en dobbelt krum overflade eller en cylindrisk overflade. Lad os hoppe over i SolidWorks. Her har jeg forberedt en sketch. Vi kan lige hoppe ind i den. En sketch her. Jeg vil bare gerne have den placeret midt for. Jeg vil gerne herinde have lagt Edge Team på den her overflade, så det står pænt herinde. Hvis jeg går ud her og markerer min tekst, husk at den eneste lukkede kontur, der skal være, det skal være selve teksten. Så derfor har jeg valgt at bruge konstruktionslinjer som placering af teksten. Men jeg vælger min sketch, går op i Features og vælger Wrap. Her der kan jeg vælge nogle forskellige ting, om den skal embosse den, altså den skal boss ekstrudere den ud fra overfladen, om den skal cutte den ind i, eller om den bare skal lægge teksten på overfladen. Metoderne, der kan man gøre det enten om det skal for eksempel skal være på en lige cylindrisk overflade eller på en elliptisk overflade som i vores udgave her. Vi har valgt vores sketch og overfladen, der vælger vi så der hvor vi skal have den ekstruderet ind på. Som I kan se her, der kommer previewet på overfladen. Jeg vil gerne have, at min accuracy den skal være high. Der skal den lige tænke lidt over den. Og vi vil gerne have, at den ekstruderer den ud af, og ja, med 1 mm. Den her siger jeg ja til. Og her kan man så se, kommer vores Edge Team navn til at stå på overfladen, ekstruderet ud fra overfladen. Hvis det nu ikke var helt var det, der var tilfældet, man kan se, at det her er en fidget spinner. Det kunne være, at når det går ud af, jamen, det gør nok mere skade end gavn. Så går jeg lige ind og editerer i min feature, og siger, at det skal gå indad i stedet for. Og her kan vi se, at nu går det indad. Det her ser rigtig godt ud. Det vil jeg have. Det sender vi videre til produktion og videre derfra. Vi har nu været igennem wrap-funktionen, hvor vi har konstrueret vores ønskede tekst, overført den til overfladen og det ønskede resultat, som vi kom frem til. Hvis du skulle have nogle spørgsmål omkring den her funktion, så kontakt os endelig på support@edge-team.com, og du skal have rigtig mange gange tak, fordi at du så med.